Jo alle sammen, der har man her, og velkommen til endnu et afsnit af Gaming Podcast. Og den her gang har jeg en debatoplæg til jer derude. Så jeg har min Kasper, a.k.a. Gaming Man Blankholm, siger jeg. Jo. Og Tommy, a.k.a. Cute Geekface, siger Tommy. Jo. Og hvad hedder det? Jeg har jo lavet en gaming podcast med jer før, så jeg vil springe over alle de her ting der. Og hvis I gerne vil se det gaming podcast, jeg har lavet med dem, så kommer det et eller andet sted her i skærmen og link i beskrivelsen, så hvis I vil tjekke dem ud. Bare fyld den helt ud. Yes, ja. Nemlig. Helt sikkert. Så, den her debatoplæg, den handler omkring det med at hjælpe YouTubere, og danske YouTubere specifikt, og også børn faktisk, hvor at de gerne vil blive populære. Og her er det så, at Kasper, han laver de her anmeldelser og shoutouts og så videre, og det er der også nogle andre, der gør. Og så var det jo, at den her debat, det blev inspireret af en livestream, som Lasse Madden og Jens Forum og nogle... Nej, ikke Lasse Madden. Jens Forum, Søren Michael og nogle andre, som lavede en livestream med TF2 sammen med Tommy, hvor jeg også lige var med og se på det. Så var det faktisk, at de snakkede meget omkring, hvordan det var at blive populær på YouTube. Og så var der nogen, der spurgte dem omkring på TF2-serveren, hvordan det var at blive populær. Eller undskyld, hvordan man blev populær og sådan noget der. Og så var det, at det undrede mig over, jamen... Nu har jeg fortalt jer alt det her med at blive populær 10 millioner gange nu. Og jeg synes, det er underligt, at der er ikke så mange udvikling i det. Der er ikke så mange, der bliver ligesom mere kendt, eller der er ikke nogen, der benytter sig af de her råd, man får. Så det var så der, hvor Tommy han kom med den idé, at han var måske sådan lidt... Hvad var det, der tænkte du selv? Altså, jeg tænker sådan, at nu hvor der er jo nogle små børn, og de kan aldrig være sådan rigtige, det er i hvert fald min mening, at... Jeg tror ikke rigtigt, de kan være seriøse nok ind på YouTube, når de er så små. Ja, netop. Så, ja. Så det er i hvert fald det, oplægget generelt lige handler omkring. Så, hvad har I holdning til det? Nu har Tommy kommet lidt med sin holdning nu. Så hvad siger du, Kasper, til det? Jamen jo, jeg mener da også, at YouTuber, der er mange små børn, som der bare lægger nogle videoer ud, og bare for sjov skyld... Hvor det er bare sådan nogle lortevideoer, hvor de bare tager en eller anden fra en telefon, og så filmer de en eller anden, eller en kammerat filmer det og sådan noget. Og ja, det synes jeg da også er fuldstændig åndssvagt. Så ligger de i kærlighed til det, så laver de bare videoer bare for, ja. Det synes jeg er rigtig, rigtig ærgerligt, at det der er så mange, der gør det. Jeg synes, de skal også have lov til det, synes jeg også. Jeg synes ikke, YouTube skal være et seriøst sted. Sådan et seriøst. Der skal selvfølgelig også være seriøst, men der skal også være sådan useriøst. Ja, YouTube. Men det er jo sådan lidt X-faktor. Der kommer rigtig mange ind, ja. Når der med. Der kommer rigtig mange ind, som der kan synge, og sådan noget, så kommer der dem ind, som der ikke kan synge. Og det er sådan lidt ligesom YouTube. Bortset fra, at der ikke er nogen dommerpanel. Så de lægger bare video op, og så får de ikke at vide, at det er dårligt eller godt. Og det er jo ikke særlig positivt, fordi der er rigtig mange, som der godt ved, de laver nogle lortevideoer, de gør det bare for sjov skyld og alt det. Men så er der nogen sådan noget, jeg ved ikke, om de selv tror, at de er gode til at lave YouTube-video, eller, ja, det ved jeg ikke, om de er gode eller dårlige, fordi det nu anmelder jeg selv, eller kigger på mange YouTube-kanaler og sådan noget, og der er mange, som er skrotter og sådan noget, fordi videoerne er simpelthen er rigtig dårlige. Så skriver jeg til dem og siger til dem, jamen, I laver nogle lorte videoer, og så flyner de fuldstændig ud og sviner mig til over, at det har jeg ikke en skid forstand på og sådan noget. Og jamen, det beviser jo, at de har 0 subscriber, så inden gør de jo forkert, men det gider de bare ikke se. Nej. Men nu er det ikke for at tage dine ord op mod hinanden, men du sagde lige, at hvis du sagde, du sagde, at du ville skrive til mig, at det var nogle lorte videoer. Altså, du kommer vel også med et konstruktivt trick? Jo, selvfølgelig. Jeg siger selvfølgelig, at det er lyden, den er, som jeg gør i de der anmeldelser for YouTuber, hvor jeg siger, at lyden den er jo fin eller dårlig, eller sådan noget. Jeg kommer jo selvfølgelig ind på, hvad der gør, at jeg siger jo ikke, at det er noget lort. Thomas Blachman-agtig noget. men jeg kommer jo selvfølgelig ind og siger, hvorfor det er dårligt, fordi... Det hjælper jo ikke noget, man bare siger, det er noget lort. Man skal jo selvfølgelig sige, hvorfor det er noget lort. Så hjælper det jo ikke noget. Men der er rigtig mange, som bliver sindssygt fornærmet over det alligevel. Ja, det er også det, jeg mener. De små børn, de kan ikke tåle sådan en kritik med sådan noget der. Jamen, det er rigtigt. Ja, det er rigtigt. Der er også
Desværre også nogle voksne, eller voksne teenager, 13, 14 år og sådan noget, som der gør præcis det samme, de bare ikke blevet. De kan heller ikke, sjovt nok heller ikke finde ud af det. Og så har jeg oplevet, og jeg har også oplevet nogle drenge på 9-10 år, hvor de laver kanon fede videoer, kommer med fede idéer og sådan noget. De mangler bare lige en spark bag med at blive opdaget, eller ja, eller andet. Og det synes jeg er fedt, at der også er, alle kan blive YouTuber, men det er bare lige med at blive opdaget, og så lave noget fornuftigt. Ja. Jamen, det lyder faktisk interessant, du prøvede at sammenligne det med X-Factor, faktisk. Og der er det så, at jeg tænker, jamen, har vi så ikke fået nok af YouTubere? Altså, hvis alle folk, altså, nu siger jeg ikke alle folk, men når nu folk, de laver flere og flere af de samme videoer, jamen, og det gør det også i X-Factor, der er det der flere, der synger det samme sang, eller synger på den samme måde, jamen, på et eller andet tidspunkt, jeg synes i hvert fald selv, at det bliver kedeligt i længden. Jeg har lige lagt mærke til, for eksempel, at Tommy og mig og Christian, vi har lige lagt den her Castle Crashers ud, vi har lavet sammen. Og der lagde jeg mærke til relaterede videoer. Der er der andre danskere, som har lavet Castle Crashers video, eller et gameplay. Og derfor tænker jeg så også, jamen hvorfor skulle de så se vores? Fordi selvfølgelig vil vi tænke, jamen det er fordi, den er sjov, selvfølgelig, så skal man se den. Men jeg tror bare, at folk bliver trætte af at se den samme video igen og igen. For eksempel, det gør jeg med Minecraft for eksempel, men der er nogle folk, der synes, at alle typer Minecraft-videoer, de er rigtig fede. For eksempel GXP Gaming, eller ja, hvad nu, jeg kan ikke huske, hvad han hedder rigtigt. Men han laver Minecraft-videoer hele tiden, det er helt åndssvagt. Og der er også andre YouTubere, som laver Minecraft-videoer. Og der er det så også, at de bliver ekstremt populære af det. Men der, og så er der andre, de ligesom får en flok. De følger ligesom de store YouTubere og laver den samme type Minecraft-video. Så min point er mere, jamen, har vi ikke fået nok, eller nu er det mere sådan et spørgsmål til alle folk, også jer, men har vi ikke fået nok af at lave det her YouTube-videoer? Det vil jeg så ikke sige, fordi så kan man jo blive ved, jamen, så skal jeg rockband og sådan noget, ikke lave rock, fordi det har vi hørt, det er en guitar, det er nogen, som der slår hovedet ind i en væg og sådan noget. Fuck af med, der skal kun være én band, og så skal de kun lave musik. Det kan man ikke gøre, der skal være plads til alle, der er personlighed i videoen, der er rigtig mange Minecraft-videoer, som du selv siger. Men det er ikke kun videoen, man ser. Det er også personen, de folk, som man spiller med, hvad for nogle ting de siger. Siger de nogle sjove ting til hinanden? Fjoller de rundt, slår de en creeper ihjel på en helt speciel måde? Eller sker der en eller anden sjov? Det er det, som der gør, at man kan blive en stor YouTuber. Om de ting, som man gør i spillene som person. Om folk bliver fanget af det. Hvad tænker du om det, Tommy? Altså, det kommer an på, hvad det folk, hvad de synes. Altså, jeg synes ikke, Minecraft er sjovt at se overhovedet. Altså, det er kun et spil, man selv skal spille med. Det er ikke sjovt at se overhovedet på YouTube. Og, hvad skal jeg sige mere? Jamen, er der måske en YouTuber, som du er rigtig glad for at se? En, som der er sjov at høre en, på. En, der laver gameplay. Ja, gameplay. Det er jo så vil jeg sige PewDiePie. Hvis han lavede Minecraft, hvad vil du så gøre? Hvis han lavede Minecraft, så gad jeg ikke at se den. Men der er også nogle af videoer, jeg heller ikke ser, fordi... Okay. For eksempel som... Men det der findes... Yeah. Der er PewDiePie, han laver nogle videoer og sådan noget, som jeg ser heller ikke de der videoer. Jeg ser nogle af dem. Men hvis jeg synes, personen er rigtig sjov, han siger nogle sjove ting, og han lige sætter en Minecraft-video op, jamen, den skal jeg lige se. Måske ser jeg ikke toeren, fordi det kan være, at det er for kedeligt eller andet. Men jeg ser etteren for lige se, hvad det er, han kommer frem med, hvem han spiller sammen med og sådan noget. Hvis han spiller sammen med andre store YouTuber, som Michael Plyer, tror jeg nok, han hedder. Og jeg synes, vil jeg måske synes, det var sjovt, fordi det, jeg kan godt lide høre humoren og sådan noget. Det synes jeg er mægtig morsomt. Og så vil jeg være ligeglad med, om de sad og... inde på deres værelse, bare sad i en stol og bare snakkede til hinanden. Det kunne være mægtig morsomt. Det er stadig, hvordan de snakker, som gør, at man kan blive til en god YouTuber. Ja. Og selvfølgelig er der også, hvordan man redigerer videoen, og man tager som PewDiePie også gør, han redigerer også videoen, i stedet for det 15-minutters video, hvor han bare går lige ud. Han redigerer videoen, så han optager en halv time, og så redigerer han det, så det bliver til 15 minutter. Ja. Er det ikke det han gør? Jo, det gør han. Men
jeg er også helt enig i, at det er også, ja, det er også noget, man skal... Alle de der med sjove YouTuber, det er helt klart. Det skal jo være sjovt. Men personen skal jo være sjov at høre på, mener jeg. Ja, det nytter ikke noget med, at han bare sidder og går igennem. Og nu går vi ind i det her rum, og... Åh, nej! Ja, og så er man sådan lidt stille i nogle minutter, og så siger man lille ord igen, og videoen og alt det der. Jamen, det er faktisk et rigtig godt eksempel på, hvordan man ikke skal lave videoer, altså fra din side af i hvert fald. Altså, det er den mening, du har. Altså, ja, det er Og så altså, er det jo... der skal være action på, det er det, det hedder. Action. Netop, det var også det, jeg også rigtig savner fra børnene af, det er mere action. Og det er også det, jeg har lagt mærke til, at mange af de, nu er det nu meget generaliseret det her, men mange af de små, altså børn, undskyld, de mange unge YouTuber, eller børn, som også er på YouTube, de ikke har nok action. Altså jeg har lagt mærke til for eksempel, at GXP Gaming, de er også, der er mange faktisk, der laver bare sådan nogle Minecraft-videoer, som er meget chill, altså som er meget sådan like, jamen nu tager vi derover, nu skal vi lave det her og sådan noget der, altså det er meget... Hvad hedder det, crafty, hvad skal man kalde det, man de bygger, og så lærer man noget omkring det sikkert, eller et eller andet. Men det jeg mangler, det er, at der mangler en eventyr, der mangler et eller andet, som har en historie, og et eller andet, som kan fange en. Jamen, det er jo stadig, hvad man interesserer sig for, fordi det game-genren, den er også ligesom musik, rock og pop og sådan noget. Så det er det samme som spil, der er gyserspil, og så er der... roligt spil, og så er der, ja, så videre, så videre. Minecraft, det er jo sådan lidt mere stille roligt, det går man bare rundt og hygger sig, og så kan man så vælge, om man tager alle de sjove tidspunkter, som PewDiePie gør, med at redigere sådan noget, eller man bare spiller i 15 minutter, så laver man 50 episoder af det. Exactly. Og det er faktisk ret interessant, fordi at jeg ser en anden YouTuber, som hedder Captain Sparkles. Han laver nemlig Minecraft-videoer, som er virkelig sådan scriptet, men også... videoer, hvor der er meget adventure og meget, hvad hedder det, både hygge, men også action samtidig faktisk. Fordi der sker noget i de videoer, hvor at han kommer til at, han kommer med nogle reaktioner, og han prøver at leve sig ind i karakteren osv. Og det er det, jeg mangler fra de små YouTuber faktisk. Fordi jeg har lagt mærke til rigtig mange YouTuber, altså børnene YouTuber, men også andre store YouTuber, de kommer sådan like, hej, jeg hedder Hamun her, og jeg skal lave en video, hvor jeg spiller Minecraft, og jeg går hop der, og sådan noget. Nemlig. Det Minecraft bliver først populært. Det er ikke sjovt, når man kun spiller det med sig selv. Netop. Men hvis man spiller det sammen med kammerater, så, jamen, så lige pludselig stiger viewsene, og, eller en lille smule, og så... Det hjælper rigtig meget, at man har nogle kammerater i Minecraft. Jamen, så Minecraft, det er den genre, hvor man skal have nogle kammerater at spille sammen med, for at den kan blive populær. En gyser, en chokspil eller noget, Five Nights at Freddy, jamen det skal du have en webcam på, så man kan se dine reaktioner og sådan noget, og så skal du få chok. Det er ikke sjovt at se en person, det kom den lige pludselig fra. Oh my god. Det var sådan, PewDiePie blev populært på fra starten af. Netop. Ja, nemlig sådan chokspil og sådan noget. Men det, hver spil skal man have sin, reaktion på. Ja. Vil jeg mene. Jamen, helt enig. Ja, det er også helt sikkert, ja. Men så... Nej, dig først. Men jeg synes bare, at... Ja, der er så få små YouTuber, der vil tage det seriøst, tror jeg. Sådan nogle små børn, der vil tage det seriøst. Ja. Og det er det, der er ærgerligt ved det. Men ja, der er få af dem, ja. Jamen, hvis man, kan vi prøve, om vi kan sætte os ind i dem det med at lave YouTube? Er det bare, fordi det er for nemt, at de bare kan sætte en eller anden op? Og gør de det for, at det bare er sjovt, eller gør de det for at være seriøse? Tænker jeg lige. Det er lige det, man ikke altså, ved. Det er fordi, jeg sidder bare og tænker på, jamen, hvorfor gør de det? De kunne jo godt finde på at lave en video med, at hvorfor laver du YouTube-videoer? Netop, det kunne eller andet. Så kunne folk skrive, jamen, jeg laver YouTube-videoer, fordi det er det. Ikke fordi man skal lave, ikke noget, når man skriver, jamen, det er derfor, fordi det siger de alle sammen. Man skal tage det fra sig selv ind, inderst inde i hjertet, og så sige det, som man mener 100%. Helt det. Jamen, jeg laver det kun, fordi jeg vil være kendt, og folk skal se mig, ha. Og for at sige det lige ud, så tror jeg faktisk, der er rigtig mange, der har det sådan, fordi de gerne vil være kendt. Jeg ved det ikke, men jeg tror det faktisk, det er en eller anden... Det er det netop. Fordi, nu, jeg kan ikke huske, hvad han hedder, men der er en lille dreng,
Og han lavede hele tiden masse forskellige YouTube-accounts, hele tiden meget endda. Jeg kan ikke huske, hvad han hedder nu, men han lavede hele tiden masse YouTube-accounts for at blive populær, og så fik han så hater på alt muligt shit, og så lavede han flere kanaler. Jeg kan ikke huske, tænker du på Lukas Nielsen? Var det ham der, Lukas Nielsen, som lavede den der, jeg kan lave en webblog til dig, og så, som sagde, at jeg skulle have penge for det i stedet for? Ja, og han lavede så mange YouTube-kanaler, kan jeg huske. Ja. Der var en eller noget der, ja. Ja. Der er også for eksempel, jamen det er faktisk et godt eksempel på, hvordan en udvikling fra et barn til en anden sådan generel YouTuber bliver, faktisk. Altså, han lavede nogle fejl, og han får rigtig mange haters for det, og han bliver ikke så meget set. Men så efterhånden, så lærer han af det, og så er det, at han bliver mere og mere professionel. Jeg tror faktisk, at Lukas Nielsen, han er et godt eksempel på, hvordan man hvordan udviklingen af sin egen personlighed bliver i YouTube, når man laver en YouTube-video, faktisk. Mm, det er faktisk interessant. Han lavede kun video for... Nej, men han lavede seriøse videoer. Men problemet var mere, at han var et barn, og han kom til at lave rigtig, rigtig mange fejl, så folk ikke tog ham seriøst. Der var nu snakket om den der med blog-video der. Han lavede, jeg ved ikke, om du kender til den. Hallo? Det er længe siden, jeg har set det. Det er nok lyden sådan der. Nå, nej, men når du så på principielt, så var det, at eller generelt, så var det, at han lavede videoen og sagde, at jeg vil gerne lave blog til dig, og at jeg skulle have penge for det. Og så sagde han, at der kommer kun til at stå blogspot.com ved siden af. Altså, det var ret obvious. Altså, nu kendte jeg selv så meget det der blog noget sådan i den tid. At det man gjorde, det var en gratis service, man kunne få. Altså, man kunne lave en gratis blog, altså uden at gøre noget overhovedet, næsten. Men han tilbød, at man skulle lave en gratis blog til dig. Og derudover, så skulle han også have en Gmail og kode. Og jeg ved ikke, om det var intentionelt, eller om det var meningen, han skulle sige det på den måde. Men altså, det lød virkelig sådan meget underligt, at et barn vil gerne lave en blog til dig. Og at han vil gerne have din kode og din Gmail. Og så kommer det til at stå blogspot ved siden af, altså. Ja, det er i hvert fald en rigtig dum ting, vil jeg nok sige. Netop. Og det var ikke med vilje. Dårlig start. Og jeg synes, jeg tror ikke, det var med vilje, han gjorde det. Han vidste det bare ikke selv. Men jeg kan godt se, at han havde sikkert pengene i øjnene der. Han tænkte bare, nu skal jeg tage rigtig mange penge der. Ja. Og jeg kan kun sige det synd for ham, for den måde, at han har lavet den fejl, der nu er der bare rigtig mange, der har hatet ham. Men faktisk, han har lært af sin fejl, og han er lige nu gang med at lave unboxing-videoer og generelt vlog-videoer og sådan noget der. Så han er faktisk godt gående. Det er gående. Også en fin ting, så må man bare håbe på, at de hater ikke opdager ham, så de kan starte forfra. Jamen, det ved jeg så ikke, men uanset hvad, så tror jeg, han har udviklet sig rigtig meget, og jeg tror faktisk, Lukas Nielsen, han er en godt eksempel på, hvordan man udvikler sig som YouTuber. Jeg kan faktisk lige prøve at søge efter ham. Det er rigtigt, nu kan jeg selv huske, at jeg havde den der gamle YouTube-side, som hedder Draken. Det lavede jeg gameplayer, men så lige pludselig spillede jeg rigtig mange Minecraft-videoer. Og så laver jeg en YouTube-side, som der kun er til Minecraft. Og det valgte jeg så, og så skiftede jeg så over til den. Det var så, fandt jeg ud af, en år efter eller noget. Ja, det var en rigtig dum til, jeg skulle bare slå dem sammen. Men jo, det er rigtigt, hvis man laver nogle fejl og sådan noget, jamen, så er det en god ting at tage en pause, og så starte en ny kanal, eller fortsætte på sin gamle. Ja, faktisk. På en eller anden måde. Jeg har lige søgt på ham her, og man kan se, at han laver unboxing-videoer, han laver vlog-videoer, han siger noget med LG, han laver en unboxing, en LG G2, og nogle andre videoer, han laver også han har faktisk også lavet en julekalender og sådan noget der, så han er og han har over 2.000 subscribers, så han får cirka 500 til 1.000 videoer per, eller undskyld, 1.000 views per video, så han er faktisk, han er faktisk mere populær end jeg er faktisk, altså, og det er ret sjovt jo, altså, at se hvor meget han udvikler sig faktisk. Ja, selvfølgelig, ja, det er jo en rigtig, rigtig god ting, at det så lykkes for ham, at han har fundet noget. Unboxing-video, nu snakkede vi om, at Minecraft-video er kedelige og sådan noget. Jeg synes jo, unboxing-video, det er sådan lidt, kedeligt. fordi det er bare, man åbner op for en kasse, og så fremviser man en eller anden. Men der er der nogle folk, som du synes, at det er interessant, kan man jo se, at når du siger, at der er 1.000, 2.000, som der ser dem. Ja, netop. Og så ja, altså. Ja, altså man kan se, at han. Ja, jeg ved ikke, hvad man skal sige mere til det. Altså. Nej.
Men jo, det er altså igen, det er et godt bevis på, hvordan man laver gode videoer, og hvordan man ligesom bliver bedre til at lave videoer. Altså han er bedre end mig nu. Altså han laver mere professionelle videoer, tror jeg. Eller, det var, det. Ja, det gør han faktisk. Han laver mere seriøse videoer, og han ved, hvad han siger, og han bliver bedre og bedre til det. Nå, så hvis folk skal lave videoer, som skal have mange seere, jamen, så tror jeg, det er en god idé, at de, at de for det første tager det seriøst, og så skal de ikke, og så skal de også ikke forvente, eller hvis de tager det seriøst, så skal skulle de ikke også lave en part 2? Det kan vi godt gøre. Video. Det kan vi godt gøre. Jeg deler en part 2 alligevel, så hvis det bliver for langt den her. Nå, okay. Like. Okay, vi stopper videoen her, og så hvis I gerne vil følge med til næste episode af, eller næste part del af den her podcast, så kig over på næste video. Men min podcast plejer at være altid sådan der en lang video. Men, eller en lang faktisk lydvideo eller lydfil. Men ja. Så jeg ved ikke. Jeg tror faktisk ikke der var mere, så jeg ved ikke om vi skulle lave andre. Jo, fordi det har du noget? Ja, fordi jeg tror nok vi røg lidt ud af emnet, fordi vi snakkede jo vi snakkede om at det, jamen hvad hjælper det at hjælpe YouTuber, når de ikke gider høre på ens råd? Nå, er det rigtigt? Ja. Jeg tror nok vi røg ud af det. Ja, okay. Det var også det jeg tænkte på lidt. Shit. Nå ja, det er rigtigt nok. Jamen, jeg tror, jeg havde ikke noget mere til det. Altså, jeg havde ikke flere spørgsmål, det var mere det. Altså, eller ting, man kunne undre sig over. Ja, hvad skal man sige nu mere? Altså, hvis jeg har et eller andet, så Det er derfor. Jo, jeg har lidt. Altså, nu går vi tilbage til de der små YouTubere. Altså, jeg ved, du, Harmon, og dig, Kasper, I har lavet de der videoer med give råd til børn og anmeldelser og alt det der. Og det er der også nogle andre YouTubere, der har. Og sådan, til små børn, ikke? Ja, eller det er ikke de primært til små børn, det er bare generelt. Nå, okay. Jeg har ikke været med til det. Men mit, hvad jeg synes, altså, så synes jeg, det er lidt spild af tid for at sige det lige ud. Fordi det er jo små børn, det er det, jeg har i forhold, eller ja, synes om, hedder det. Jamen, det synes jeg jo så, det ikke, nu nyder jeg jo så, at se, når jeg laver de der anmeldelser af YouTuber, nu er der rigtig mange sådan der deltaget, der er over 25, som der er deltaget, det er jo rigtig, rigtig glad for. Og når jeg så ser dem skrive de kommentarer med at skrive, jamen, du skal kigge på min kanal, fordi det. Og det var fint, og så går jeg ind på deres video, og så kigger jeg dem igennem, og så er det enten noget lort, eller noget, sådan noget. Ja, okay, det går an. Eller sindssygt god, hvor man det simpelthen overrasker en så meget, at man tænker, hvorfor dalen er du ikke blevet opdaget lidt tidligt. Du er 1000 gange bedre end mig, alt muligt. Ja. Og så laver man så den der anmeldelse, og så snakker man om YouTuberen, og så sætter man den på, og så ser man så den færdige resultat. Fordi så skriver YouTuber, nej, det er jeg rigtig, rigtig glad for, tusind tak for det, så føler man sgu så varm. Fordi så har han set det, som man har sagt til dem og sådan noget. Og hvis man har sagt nogle negative ting eller noget, jamen så enten siger personen, du er en røvhul, det kan ikke være rigtigt, du siger sådan noget. Eller at de siger faktisk, mange, mange tak, fordi du siger det er rigtigt, at de giver mig ret i, at jamen, min lyd den er dårlig og sådan noget, og jeg skal nok få fikset det. Og så går der nogle dage, og så køber de en ny mikrofon. Okay. Og jeg føler, at det kan godt være, at det ikke kommer til at ske noget i fremtiden med dem, fordi de ikke gør noget eller noget. Men jeg føler stadig, at jeg har udrettet noget, så jeg i hvert fald prøvet at hjælpe dem på en eller anden måde. Mm. Og det føler jeg meget varm om hjerten over. Ja, men er det mange, altså mange YouTuber, du så finder og hvad det hedder, hjælper? Ja, lige kig til, jeg har lavet 7 videoer lige nu, og der er 3 YouTuber på hver af dem. Mm. Og lige nu er der 25, som har deltaget. Jeg kigger lige, og det tager 2 sekunder, jeg har den her. Ja. Der er 29 beskeder, og det plejer at være 29, som har deltaget. Og okay. det synes jeg jo er rigtig mange. Ja, det er det også, det synes jeg. Ja, og, det er der pænt mange.
Og det er jo nogen, som jeg skal kigge på, og jeg glæder mig rigtig meget til at kigge på de der YouTubere og sådan noget. Desværre møder jeg jo så nogen, som der ikke er så gode, som der bare tager en mobil frem og optager i skærmen, og så bare spiller en eller andet. Og det er rigtig, rigtig surt, og de fjerner jeg også. Jeg tænker på, at jeg vil tage dem med for at sige til dem, det hjælper sgu ikke noget. Nå, men jeg tænker, jeg tænker mere, ja. Altså, du sagde jo selv, at du siger til dem, at gør noget, eller tag en bedre kamera eller et eller andet. Jamen, nu sagde du selv, at der er nogen, der faktisk hører efter, faktisk. Og det er jo også fint nok. Ja. Men jeg har lagt mærke til, at de ikke hører efter, hvad jeg siger. Fordi jeg har på gentagne gange fortalt folk omkring, hvordan det er at blive populær på YouTube. Jeg har givet beviser, faktisk, hvor jeg viser mine egne videoer. Hvad for nogle videoer, der er populære. Og hvordan man direkte faktisk beviser, hvordan man bliver populær på YouTube, faktisk. Fordi at det handler ikke kun om at være sjov eller sådan noget, men det handler også om at være relevant. For eksempel, hvis jeg lavede en video omkring Lasse Madsen, jamen så ville jeg få flere seere, hvis jeg lavede en video omkring Kasper, altså dig. Og det er jo mest fordi, at der er flere, der kender til Kasper, eller undskyld, der er flere, der kender til Lasse Madsen, end Gaming med Blankholm. Og det er jo det, der interessant også gør en mere populær, og ja, sådan er det. Og jeg ved ikke, om det er folk ikke, der hører efter, eller hvordan? Fordi jeg tror, det er fordi, vi er stadigvæk små YouTuber, kan man godt sige. Vi er ikke oppe i den der højde endnu, sammen med Lasse med Hatten. Og hvis det var for eksempel Lasse med Hatten, der lavede sådan en video, gerne vil give hjælp til de små YouTuber, så vil alle selvfølgelig komme hen til ham jo. Det er 100% på. Jeg tror nok, det er derfor. Ja, de vil lytte mere til ham, fordi han er en stor YouTuber. Og ja, for eksempel, eller hvis det var Brian, eller hvad nu. Elvis-agtig noget. Men det er det virkelig. Og, ja. Og jeg ved ikke, altså hvad skal man gøre ved det, tror I? Eller, men det kan man ikke gøre noget ved. Du skal bare fortsætte med det, og hvis de gider høre efter, jamen så fuck dem. Du fortsætter, så kan du hjælpe dem, som der er fattet, og hjælpe dem på vej. Dem, som der ikke gider at have din hjælp, jamen de kan fortsætte med at ligge ned. Kan du sgu ikke gøre noget ved. Man skal bare fortsætte med det, og så kan man så håbe på, jamen, han havde sgu ret. Han har hjulpet 1000 YouTuber eller sådan noget, og halvdelen af dem er kommet videre, sådan, jamen, så er hans råd gode nok, eller sådan noget. Man skal bare fortsætte. Ja, okay. Yeah. Yes. Bare fortsæt, ja. Selvom at det nu har jeg, jeg har 997 subscribers, så mange, jeg har fået rigtig mange subscribers, efter jeg har lavet det der med almindelig af YouTuber. Nu går jeg ud af den. Det er okay. Selvom jeg har så mange subscribers, så betyder det ikke, at... fuck, nu rører jeg virkelig ud af det. Hvad snakker jeg om? Du snakkede om, at du lavede så mange anmeldelser af YouTuber, og at du har fået mange subscribers ud af det. Ja. Jeg prøver på at hjælpe dem, som gerne vil hjælpes. Jeg røg ud af det. Jeg kan ikke huske, hvad det var, jeg ville sige. Så. Nej, men det er også fint nok. Jeg kommer sikkert i tanke om det, fordi at... Jeg har et lidt relevant spørgsmål, eller relateret spørgsmål nemlig til det, du snakker om. Fordi at, man altså, er det måske groft at sige til dig nu, at du laver måske de her shoutout-videoer, eller undskyld ikke shoutout, de her anmeldelsesvideoer, fordi du gerne vil have flere subscribers? Jo, jamen det vil jeg gerne indrømme. Jeg vil gerne have flere subscribers, som det lyder måske som de der åndsforsnottede møgeunger, som der, jeg er kun på YouTube, fordi jeg vil have subscribers og tjene mange, mange penge og sådan noget. Jeg ved ikke, jeg kan godt lide at få subscribers og sådan noget, fordi så ved jeg, jamen, jeg laver gode videoer, og folk kan godt lide det, som jeg laver. Mm. Og det er jeg rigtig, rigtig glad for og sådan noget, men det er ikke derfor, at jeg laver YouTube. Jeg har været på YouTube lige siden jeg var 15-16 år, og jeg er stadig ikke Elite har 10.000 subscriber nu, og han startede for en år siden, samtidig med mig, hvor jeg havde 300 videoer. Han er steget 100% mere end mig, og jeg er ligeglad, fordi jeg laver et YouTube-video, fordi jeg nyder det. Jeg nyder at få nogle kommentarer på, hvad jeg laver, og
Jeg nyder bare at lave nogle videoer. Jeg gør det ikke for subscriber eller sådan noget. Jeg kan godt lide at lave videoer. Selvfølgelig bliver jeg glad for, når jeg får... Nej, jeg har en video, som der er gået over 50 views. Juppi! Jamen, det er det virkelig. Sådan følelse har jeg også nogle gange. Og så kigger man på en af de store YouTuber. Juppi, han har fået 700 views på 5 minutter. Jamen, det er virkelig sindssygt, altså... Ja. Yay, hvor er jeg glad. Nej, men altså, det er også den følelse, jeg får, fordi at man prøver virkelig at gøre en indsats for at hjælpe folk, men man får ikke så meget ud af det. Og det begynder sådan at blive sådan, jamen, hvis jeg ikke får flere seere ud af det, og der er ingen, der gider at se mine videoer, bare fordi jeg laver de shout-out videoer, jamen, så kan jeg lige skal lade være med at lave dem. Men jeg kan godt lide din entusiasme med, at du stadigvæk gerne vil lave videoer. Altså, jeg kan se, at dine videoer, de ikke får så mange seere. Altså, og det er jo ikke fordi, jeg er grov, men... Sådan, og jeg synes stadigvæk, det er interessant, at du stadigvæk vil lave de her shout-out, eller ikke kun shout-out. Fordi jeg nyder at lave videoer. Jeg tænker ikke på, hvor mange views. Jeg kigger selvfølgelig på videoen, når der går en uge eller noget. De der bare normale gameplay, den kommer kun op på 10 eller 20 views på en uge. Det er sgu ikke ret mange. Og nej, plus, der er 0 likes. men det sidder så, jamen, nå, det var surt. Hvad skal jeg så nu? Ved du hvad? Jeg kraver mig sgu ned. Jeg lukker min YouTube ned. Jeg gider kraftedeme ikke lave YouTube-videoer nogensinde igen. Jeg gider hænger mig. Ja, jeg kan se dine. Og det er sådan, jeg tror, der er mange små, der har det. Ja, men det skal man ikke have. Man skal bare... selvfølgelig skal man kigge på sin... hvis man laver nogle lortevideoer, og folk sådan, skriver, du laver nogle lortevideoer, jamen så må du gøre noget ved det. Hvis du elsker at lave videoer, jamen så skal du også gøre noget ved det. Det gør jeg også. Jeg har fået at vide, at jeg snakker dårligt dansk. De spørger mig om, om jeg er fra Tyrkiet og sådan noget, fordi jeg siger... Det kan jeg godt huske. En eller et hus og sådan noget. Ja, okay. Jeg siger, hvad fuck snakker I om? Det var kun et år. Ja. Loser. Okay. Ja, jeg kan godt huske den gang, der var fede drengere. Det var det, jeg var kendt på YouTube. Det var dejligt. Men læg mærke. Okay, hvad vil du sige, Tommy? Nå, men det var bare den gang, du hed Drankeren, siger jeg. Ja. Jeg kan godt huske, der var en del, der lavede sjov med dig, og sådan med den måde, du snakkede på, og sådan, kan jeg huske. Jamen, det var der rigtig, rigtig mange, sådan der kører. Kan vi lige pause videoen? Ja. Måske. Ja. Du kom til, at det jeg snakkede underligt, og sådan Drankeren og sådan noget. Ja. Nå ja. Ja. Mig, der snakker forkert. Dejligt. Passer I godt home, punt, bring, dong. Bring, nå, men altså, men har du kommentar til det? Det er faktisk var der ikke mere at sige. Okay, jamen, jeg har nemlig noget at sige til det, fordi det er ret sjovt, du siger det netop, at du får rigtig mange seere på grund af, at du lavede de fejl der. Jeg fik rigtig mange seere på grund af, at jeg lavede den Michael Jackson-video. Af døde video. Og der tænker jeg, jamen, det er jo fordi, folk synes det, og det er jo sjovt at gøre grin med mig, eller af mig hedder det. Og det er også det, jeg tror, at det får folk til at få rigtig mange seere. Spørg Kasper, han er rigtig, rigtig populær, fordi at folk gjorde grin med ham. Og han sagde sådan med, at nu skal I tage seriøse spørgsmål og sådan noget der. Og så synes folk, det er sjovt, fordi det irriterer ham virkelig meget. Altså... Mig eller hvad? Nej, altså spørg Kasper. Nå, spørg Kasper. Ikke dig, Kasper. Spørg Kasper. Nej, men altså, jeg tror virkelig, at hvis man lavede noget lignende, eller ikke lignende, jeg tror faktisk, jeg har en idé til alle jer derude. Altså, nu, både jer to, men også alle dem derude. Jeg ved ikke, om kender I til Own Age Pranks? Nej. Okay. Han, tror jeg ikke. Han laver... YouTube'et? Ja. Yes! Fuck yeah, man. Nej, det sjove er faktisk, at han laver telefonjoke, eller telefonpranks. Hvor han ringer til forskellige folk med hemmelige numre og sådan noget der. Og så laver de jokes med folk med hans forskellige stemmer. Det er en person, som laver forskellige stemmer, faktisk. Det er ret interessant. Nå, ham har jeg hørt. Ja, og det sjove, okay. Og det sjove er, at dem han ringer til, det er sådan en... for eksempel, så er det, han snakker mega underlig kinesisk engelsk-agtigt. Sådan like, hello, doing, hello, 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 og lidt andet, ikke også? Og så er det, at... og det sjove er, at det er, for det første er det sjovt. Og for det andet, så er der en anden person, sådan en virkelig tilfældig person, som synes,
at what the fuck snakker han med? Hvad laver han vel? Hvad fuck laver han også noget der? Og det er jo det, der er sjovt faktisk. No. Så jeg tror, han er... Du spiser med pik? Jamen sådan noget der, ikke også? Altså, du spiser med pik? Altså, hvad snakker du om? Pik? Mener du pin? Ja, pik! Men se, sådan noget der. Jeg tror faktisk, folk vil synes, det var sjovt at se sådan noget der. Og det er helt ærligt. Fordi at det, jeg tror, der vil være sjovt også, det er, at nu bor man jo i Danmark, så det sjoveste er jo typiske arabiske, udlandske stemme der. Det vil være sådan noget... Netop. Det tror jeg, det vil være sjovt at lave sjov med det. Så man siger, så man laver en telefonfis med et eller andet, som sagde, hvor så min van? Jeg kommer fra den der pizzeria, jeg vil gerne være din van. Og et eller andet, ikke? Og jeg tror faktisk, at det var sjovt, at ligesom ringe til nogle tilfældige folk og sige, jeg vil gerne lave sådan noget der. Altså... Problemet er, som min far også er meget modstander fra. Det er jo det der med, at det, man viser sin egen ansigt frem, man viser sig frem, men det gør alle YouTubere jo. Men det, som man skal tænke på, det er, og det giver jeg ham fuldstændig ret i, det er, jamen, hvis du sviner nogen til, eller laver en joke eller noget, den joke, den kan måske misforstås, og så lige pludselig, så når du går ud i byen, og du møder dem, jamen, så kommer de over og tæsker dig. Fordi de synes, det er rigtigt. Kraftedme ikke sige pik, man, vi ved godt, hvad pen er, man. Vi kan godt sige pen. Jamen, jeg tror netop, der er nogen, der netop ikke kan tage din joke der. Men så skal man også passe på med, at man viser sig frem. Og det har jeg jo gjort, og det prøver min far overhovedet ikke. Og han har ikke så meget forstand på det der med men YouTube. Altså, men i teorien, så kunne jeg lige så godt slette alle mine YouTube-videoer. Og så bagefter sige, jamen, jeg laver den der YouTube-kanal, og så er der ingen, der kender til mig. Altså, ja, de skal finde ud af, at de er nok downloadet det, eller... Ja. Ej, det tror jeg faktisk ikke. Det tror jeg ikke, der er nogen, der... Jeg tror, der faktisk vil være nogen, Harmon. Det tror jeg. Der er nogen, der har downloadet mine videoer. Ja, det tror jeg. Nej, det tror jeg ikke. Jeg har downloadet dem alle sammen. Åh, ja, så vi ikke, når engang min YouTube-kanal går ned, så kan jeg sige, hey Kasper, kan du ikke lige give mig alle dine videoer? Så jeg laver en ny kanal. Jeg bruger den til noget. Jeg vil sove dine videoer. Det er ligesom... Hvad er din hemmelige elsker? What the fuck? Det er sgu ikke. Men jeg tror faktisk, at folk... shit, jeg vidste ikke selv. Jamen, bare rulle. Der er plads til alle. Så blød. En trekant, det lyder sgu godt. Ja, ja, netop. Altså. Jeg er klar. Det er bare dejligt. Jeg er fuldstændig klar. Men ja. Men altså, du har i hvert fald en idé til folk, som kunne lave... Nu ved jeg godt, nu sagde du, at din far var modstander af det, men... Ja, men nemlig det der med, at man viser sig frem med ansigt og sådan noget, fordi at, lige pludselig, så kan du risikere at blive en stor kendt YouTuber, og jamen, så spej, ej, det er ham der gaming af Kasper, han hjælper YouTuber, han er en rigtig, rigtig flink fyr og sådan noget. Men jeg tror, det er ikke, de gør. Vi kan også lige vente den om, ikke? Hey, det er ham der, som der sviner folk til. Hey, tag banjoen, vi tasker ham. Banjoen. Det er derfor, jeg ikke rigtig vil vise mig selv på YouTube, aldrig. Men ved du hvad, Tommy, jeg tror, hvis du skal lave den, fordi du ikke har vist din ansigt endnu. Jamen... Ja, det skete for mig, det skal du gøre, fordi jeg har lavet 200 videoer, så viste jeg mig frem, den kom sgu op på 3.000 views. Læg mærke til sådan noget der, overraskelser, det er også en god element at have. Ja. Jamen, det er sådan noget der, altså. Ja. Prøv at se, hvor meget vi har fået ud af det nu. Og nu tænker man, men hvad fanden, vi har sgu da ikke lavet en skid af det her shit. Jamen, helt ærligt, vi har prøvet at se, hvor meget vi har snakket omkring, altså. Hvis I ikke kan finde ud af det her, så tror jeg, at I ikke skal lave YouTube-videoer, så skal I bare lave YouTube-videoer, fordi I synes, det er sjovt og, ja. Det vil jeg nok sige, det er jo bare min synspunkt, det er jo bare, at du laver YouTube-video, fordi du nyder det, og så ikke en skid af det. Jeg synes, det skal være sjovt, samtidig du gerne vil sætte dig ind i det og have det seriøst. Jamen, som eksempel dig, cute geek noget, du er fokuseret på en målgruppe, som der kender noget til manga, ikke? Jo, meget. Hvor meget kender du til den manga? Det, altså... Mest, altså, Harmon, du kender mere anime end mig i hvert fald, men det er mere sådan, altså mest japanske, bare generelt japanske spil faktisk. Japanske spil, jamen du ville kunne lave V-blog omkring, V-blog, nogle videoer, hvor du snakker om nogle forskellige japanske ting, så har du lige pludselig en publikum, som der har interesse for japanske ting. Ja. Og så kan du så, hvis du får mange subscriber på det, jamen så kan du måske begynde at udvide din med spil, eller hvad du elsker, en fodbold, eller whatever. Så kan du snakke om fodbold og japanske ting. Godt nok, så har vi to ting lige pludselig, og du har mange subscriber, og der er mange, som ser din...
Det var bare for at sige en eller anden. Det vil jeg så ikke. Det vil jeg faktisk ikke. Nej, men det var bare for at sige, at jeg kunne godt have, jeg kunne have sagt det computerporno eller faktisk det så var smadre en ged eller jamen, det er så det sjovt faktisk. Noget jeg lægger mærke til, at for eksempel hvis nu jeg putter nogle halvnøgne billeder, altså sådan nogle anime piger for eksempel, eller noget bader med en anime pige, en video jeg lavede engang, den fik mere serie end de alle andre videoer jeg havde lavet. Det skete også for mig. Jeg skrev PewDiePie ind i min video om World of Warcraft. Alle videoerne kom op på 64 views. Den ene video, som jeg skrev PewDiePie på, den kom op på 1000. Jamen, det og det sjove er faktisk, når du snakker omkring det der med at man har lavet det der halvnøgne billeder eller sådan noget der porno, så var det faktisk, at vi er i gang med at lave måske en pornovideo, hvor vi spiller pornospil. Jeg tror faktisk, det var ret sjovt at lave. Ja. Det skal I passe på med. Jeg ved godt, det er ulovligt. Det kan blive flækket. Men det kan blive lukket ned. Vi laver en ny kanal, det er det sjove i det. Det er fint nok, så sætter I bare noget porno op, gør. Jamen det er det virkelig. Jeg bliver jeres første subscribe. Ja, man. Awesome. Hey, jo. Subscribe, man. Men altså, jeg tror virkelig, at folk, de vil synes, at sådan noget, det vil være interessant også. Altså, helt, hvis man tager det seriøst og laver en pornovideo, og lige spiller pornospil. Hvis I skal være seriøst, så skal I sætte den til 18 år. Ja, det skal være en kanal, som det skal. Ja, det gør vi også. Ja, det gør og så måske have en advarsel til først, der kan være nøgenhed af en eller anden. Jeg ved ikke, hvor meget nøgenhed, der kommer til at være i videoen. Nej, men det kommer der. Fordi det vil sige, allerede udlægger det bare med, at det er når vi sætter et eller andet pornospil op, og så kan folk hygge sig med det. Nej, men det er det virkelig. Det er det virkelig, jeg har lavet før med mine videoer. Jeg tror faktisk, det var sjovt at få folk til at se en pornovideo, som små børn, som ser pornovideo af et eller andet My Little Pony-spil eller sådan noget der. Det tror jeg også skulle være sjovt. Nej. Ja, men nej, altså, man skal også passe på. Så går vi jo lige pludselig over til at provokere. Nej, det tror jeg faktisk ikke. Så går vi over til, jo, fordi man må ikke sætte porno på YouTube. Selvom det er noget, som giver mange views. Din side, den kan blive lukket ned for altid. Hvis det er noget vold. Den risiko tager jeg for seerne. Shit. En af mine venner, han satte noget porno op på YouTube, og han fortryder det i dag, fordi han kunne ikke bruge YouTube. Jo, han kunne godt se videoer, men han kunne ikke lægge videoer op nogensinde igen, fordi det havde bandet hans IP. Shit, okay. GG. Shit. Vi snakker altså om hardcore porno, han lagde op, ikke? Det var der vist nok en uge eller noget. Okay. Imponerende nok. Ja, det er faktisk ret nice. Men men altså så, men så nu kan vi se, hvor meget vi har snakket omkring, hvordan man bliver faktisk. Vi har mange emner op i luften, ikke? Mm. Ja, det er faktisk det, vi kan blive ved, hvis det skulle være faktisk. Men jeg har lige en sidste ting her også faktisk, for jeg kom i tanke om, jeg vil lave. Det var at var det fuck, jeg glemte det. Det var at Tommy han hvad fanden var det nu? Godt dang it. Jeg har glemt det. Det er okay. vi har alle sammen klippet den lande, så... Vi kan lige give dig en lille... en kunstig pause, hedder det. Ja. Yeah. Bare lige så du lige kan tænke. Så kan vi snakke om vores følelser og sådan noget imens. Ja. Godt. Hvordan har du det med... Med... Jeg har det fint. Hvordan har du det med geder? Ikke noget porno eller noget som helst. Hvordan har du det med en ged? Hvordan har det med en ged? Ja, ged. Jeg kan mærke, at der er nogle voldsomme vibrationer fra dig med en ged. Har du haft nogle problemer med en ged for nyligt? Ja. Ja, okay. Godt nok, lad mig høre din historie. Ja, jamen... Nej, men det lyder interessant. Ja, bare det fortsæt. Det startede med, at jeg var på marken, og så jeg den der lækker ged. Ja, jeg kender det godt, eller det gør jeg ikke. Godt, vi fortsætter med samtalen. Og så tog jeg den frem. Nej, jeg vil ikke sige mere. Sensor! Ja, beep. Og historien endte godt, de blev gift. Ja. Yeah. The end. The end. God historie. Klap. Faktisk synes jeg, en ged ser faktisk lidt det skulle optages. Det skulle optages. Men det gør det også. Okay. Læg den ind som sig selv. Ja, den lægger vi faktisk som en, som en ekstra video. Historien om geden. The end. Slut. Bare slut. Bare sådan en lille video om historien geden, så slut.
Ja. Den bruger vi også i videoen. Så kommer bare sådan lyd, og så kommer der sådan for. Ligesom med det hele bare. Nå ja. Nå, ligesom de der MLT-videoer. De der. Kommer bare flyvende flere af dem. Nå ja. Nå, kommer jeg til at tænke på Minecraft, lige der får det. Nu kan jeg huske, hvad jeg ville snakke om. Ah. Fuck, jeg er god til at huske. Nej. Oh, yeah. Det er fordi, du snakker omkring med, at Kasper snakker omkring med, at Tommy skulle lave nogle vlogs og sådan noget der. Han lavede faktisk, Tommy lavede faktisk en lille videolog, hvor han viste sine DVD'er frem af anime. Ja. Yeah. Og jeg vil gerne lige spørge dig, hvor mange serier har du fået på den? Har du fået flere serier, end du plejer at få? Lad mig lige se de hurtigt. Ja, lad mig se. Jeg finder først. Nej, jeg vil ikke. Oh my god. Come on. Ja, jeg kom. Det lyder lidt forkert. Der er 35 serier. Nå, okay. Det har faktisk ikke fået så mange. 55, siger jeg. Den har faktisk ikke fået flere serier, end du plejer at få. Gør det? Det er meget forskelligt. Nogle gange er det 32 kan jeg se, og 34 serier. Nej, det er bare mere, altså, hvis du får flere serier af det, end de andre videoer. Selvfølgelig så bestemmer du sådan, om du vil lave dem. Men jeg tror faktisk, det var sjovt at se dig anmelde, anmelde DVD'er eller et eller andet, eller anmelde jamen, ting, du anmelde, har, det skal man have noget forstand på. Man kan ikke bare sidde, jeg har så Palle fra... det er jo en god film. Eksplosioner. Nej, men det var mere. Der er eksplosioner i nogle scener. Nej, men selvfølgelig. Og skuespilleren er Johnny... Hæftig. Oh, fuck, hvad hedder han nu? Johnny Depp, selvfølgelig. Han bliver slået ihjel. Spoiler alert. Nej, vent. Det skal være først. Læg mærke til det, faktisk. Læg mærke til det, det er faktisk ret sjovt. Ja, okay. Altså, lad du lige mærke til, at vi grinede af det, altså, når du var legit grin, altså, jeg tror faktisk, at det vil være sjovt at lave også. Altså, ja, for eksempel, jeg kunne forestille mig allerede, hvis Tommy har nogle animefigurer, eller hvis du, Kasper, har nogle eller andre figurer, du gerne vil vise frem, så kunne du sige, jamen, ja, så kaster du, eller sådan den som kaster, og sådan like, figuren sådan like, her er nogle billeder eller figurer her, som er fandme ikke sej, og jeg elsker den, og jeg gør et eller andet med den hver dag, og jeg vil helst ikke sige, hvad det er, men altså sådan noget der. Og den har en dejlig blød hud. Den er efter hud. Den er taget fra et barn. Altså et eller andet, ikke? Jeg tror faktisk, det er sjovt at lave. Ja, jeg tror, det er sjovt at lave sådan noget der. Nu sagde du, du skulle være seriøs. Jeg mangler bare nogle kammerater eller andet, fordi det har jeg ikke så mange. Jeg bor ude på land, hvor køerne allerede er vendt. køerne er vendt. Kravene, undskyld. Nej, jeg er ked af det. Jeg er sgu også det samme her. De køer har ikke vinger, vel? Nej. Altså, nogle gange sker det her. Så har jeg sgu drukket for meget. Men det var en dejlig weekend. Ja. Men det er sådan noget, man kunne lave. Altså. Men sådan noget som anmeldelse, det ville jeg aldrig kunne finde ud af at lave. Fordi for eksempel den video, jeg lavede, den der med at vise alle de der anime-film. Mm. Der vil jeg sgu sige, der var fandme dårlig. Men jeg gjorde det alligevel, lavede videoer. Men jeg synes, det var interessant at se, hvad det havde. Ja, men jeg synes, jeg var virkelig dårlig til det der. Men... Mm. Men det var også på grund af, grund til, hvorfor jeg lavede den, det var også fordi, for at øve mig også. Og men det er også en god øvelse. Jeg har også nogle problemer med min socialhed også, alt muligt ude i verden og sådan, kan jeg lige så godt sige. Det er også grund til, hvorfor jeg laver de Let's Play-videoer for forbedre mig selv. Koble af, eller hvad? Jamen, bare sådan, bare komme ud med, give mig mere selvtillid faktisk også. Ja, men jeg tror, det er en god idé, det er en god ting også. Ja. Ja, men det, nu kommer vi jo så tilbage til den, som det egentlig handler om. Det, som vi snakkede om helt fra starten af videoen. Spul lige tilbage til videoen. Spul tilbage, og så hører vi, når børn laver YouTube-videoer, bla bla bla. Det tænker jeg da også på, fordi jeg har da oplevet mange gange, når jeg har kigget på YouTube og snakket med dem over Skype og sådan noget, jamen, så hører jeg tit og ofte, jamen de bliver voldsomt mobbet i skolen. Mm. Og det blev jeg også sjovt nok kendt på, fordi jeg lavede 4-5 videoer, hvor jeg snakkede om mobning og sådan noget. Det fokuserer jeg også meget på, hvad man kan gøre og sådan noget. Det synes folk var meget sjovt, men det endnu sjovere var, folk addede mig på Skype, og så snakkede de om deres problemer i skolen, om at de blev mobbet og sådan noget, og var virkelig, virkelig ulykkelige over, at de havde det sådan der. Og
Det er selvfølgelig ikke sjovt, men jeg synes, det var sjovt, der var så mange, som der skulle snakke med mig om sådan noget, bare fordi jeg havde snakket om mobning og hvad man kunne gøre og sådan noget. Og så sidder jeg som en eller anden psykolog. Ja, og hvad er der så galt med dig? Det gør de så ikke mere, men det ved jeg så ikke, om det er, fordi jeg ikke laver flere videoer med det, eller... Jeg tror faktisk, det var interessant, det du gjorde der. Altså, du lavede faktisk noget, du tilbød, eller på en eller anden vis, at hjælpe børn og unge med at... Jamen, det følte jeg nemlig lige en periode, at jeg følte, at jeg hjalp YouTube eller folk, som havde problemer med deres børn, med at de blev mobbet og sådan lidt. Det bliver jeg også rigtig glad for, at de turde åbne sig så meget op, fordi at blive mobbet, det synes jeg jo er en stor ting, fordi ja, det er det også. Det er jo ikke sjovt, altså, og så snakkede de til en vild fremmed, fordi jeg er fremmed, de kender mig kun fra YouTube, og så begynder de at snakke om, at de bliver mobbet, at det folk kaster sten efter dem, eller... Oh, shit. Det prøvede jeg på en tidspunkt, eller ikke mig, ham som jeg snakker med, ja, der var folk, som der kastede sten efter ham, og sådan, så siger jeg til ham, at du skal gå til de voksne, fordi det er en voldsom ting, som jeg hørte så ikke fra ham. Jeg ved så ikke, om han er... Ja. Han er ikke mere. Det var sort, det ved jeg godt. Jeg får dem til at blive sort. Jeg synes godt, jeg læste i nyhederne, der var en, som der havde fået en kampesten over, så det... Oh, fuck. Jamen jeg tænker, okay, det kunne også godt være troll. Du er sikker på, at du ikke var troll? Nej, han havde pisse hårdt, altså. Han lukkede sin YouTube ned, han havde mange problemer, altså. Der var også nogen, som der, fordi jeg snakkede med ham om, det var en også, som der blev mobbet. Skal man sige det til de voksne, eller skal man bare sige det til sine forældre? Fordi hvis man siger det til de voksne, så kommer børnene og peger fingre i. Du går over til de voksne, der siger det. Jamen ved du, hvad det sjovt faktisk? Eller jeg bare lige fortsætte med at gøre fag. Så jo, YouTube kan jo gøres på mange måder. At det børn, eller unge mennesker, vil jeg hellere sige. Fordi børn, de plejer at være 9, 10, 11 år eller noget. Men jeg vil sige, at det er selv teenager, som de har samme problemer med at lave videoer, eller har problemer eller sådan noget, men de håber på, at YouTube måske kan gøre noget for dem, blive kendt, eller... Og så at sige til de andre indvæsker, ja, jeg har jo 100 subscriber, og jeg har cirka 50 subs, 50 views, og ja, jeg stiger jo hver dag og sådan noget, ja. Ja, det ved jeg så ikke, om man bliver sådan mere... Skåretøsen og sådan noget. som 10 år eller andet. Ja, men jeg ved det ikke. Men altså, det er ret interessant, du snakker om det, nemlig fordi, at... fordi at... Fuck. Nu må jeg glemme det igen. God dang it. Vi giver en pause. Eller, ja. Tænk en pause. Godt. Hvad var det, jeg tænkte på? Fucking helvede. Vi skal ikke snakke om geden igen, hvad? Nej. Nu skal vi snakke om grisen. Okay. Ja, en tanden havde en vågen i går. Grisen Øffe. Han havde en langt liv. Eller, det havde han. Han havde. Det var en fed fest. En fed fest, what the fuck? Og hans ven var en hest. Åh, oh, godt det der. Kæmpe, det var god, den der. Det rimede, gjorde det ikke? Jo. Det var meget godt. For helvede. Oh, shit. Og den ene havde pest. Forhåbentlig hesten. Ja. Og det var hans gæst. Wow, det er virkelig, det er virkelig, virkelig dybt, det der. Du er virkelig, det var virkelig dybt. Det er så dybt. Det er så dybt, det er, jeg kan mærke følelserne i den. Oha, det lyder så godt, det der er creme kalder creme i det, ja. Du bliver stor, det kan jeg mærke. Åh, jeg er godt. Det er fandme sindssygt. Jeg går ud og hænger mig. Det er det der, det var budskabet, du skulle hænge dig. Fylde hjem det, så hører jeg en ræb. Holy shit.
Men, hvad sker der nu? Jeg ved ikke, hvad jeg lever nu. Åh, oh, shit. Nej. Er der nogen, der kan få mig ned herfra? Åh, oh, shit, skal du ringe til politiet? Shit. Nej, nej, ikke politiet. Bare en kniv eller en saks eller noget. Nå jo, nu kan jeg huske, hvad jeg snakker om. Godt. Det var faktisk... Jeg ved godt, det er faktisk ret sjovt, når de laver det her. Nå, men det, faktisk... Det, når du snakker omkring med... Sorry. Det for sjovt er faktisk, at... Du snakker omkring, at børnene, de lavede videoer, YouTube-videoer, så blev de mobbet af det, eller omvendt, de blev faktisk mere populære af det måske. Men... Det er sjovt faktisk, det vil være interessant at se en person, altså bare med mobil nu også, se, ligesom optage, mens man blev mobbet faktisk. Det vil faktisk være interessant at se. Og det lyder måske mega hårdt nu, men jeg tror faktisk, at det vil være, sætte et stort, stort lys over, hvordan det egentlig er at blive mobbet. Altså. Det er så bare for sjovt det her, men det er lidt svært at sidde op i en træ og så bare vente en hel dag og så filme nogle unger og så vente på, at der kommer en slåskamp. Jeg tror nok, der kommer nogle flinke politimænd, som siger, hvad laver du der og filmer små børn? Det er bare til YouTube. Ja, ja, filmer du små børn? Nej, altså ikke YouTube. Nej, overhovedet ikke. Jeg venter bare på mobning. Nej, det var ikke sådan. Ja, nu kommer du med os. Ja, det var så ikke lige sådan, jeg tænkte på det. Jeg tænkte mere på selv mobber offeret. Jamen, det var så bare en sjov ting, fordi jeg ved godt, hvad du mener, at man har skjult kamera eller andet, og så filmer, at de bliver mobbet med det, de siger grimme ting og sådan noget. Men en eller anden sted tror jeg ikke, det hjælper på nogen som helst måde. Okay. Nej, fordi, jeg kommer altså, til at tænke der er blevet, på... Hallo, okay. Der er blevet filmet krig og ødelæggelse. Folk, der halshugger uskyldige mennesker, og det er blevet filmet. Har det hjulpet? Nej, men det problemet er jo mere, at det ligger jo i et andet land. Altså hvis nu for eksempel man så en video af sin ven. Det er ikke fordi det er en anden land, det er bare menneskeligt. Det er menneskeligt, men der er nogle mennesker, som er onde, og sådan nogle, som er gode. Og jamen, det ligger bare i vores natur. Jamen, mobning, det er der bare. Man kan ikke gøre noget, det er rigtigt. Man kan godt slå det en lille smule ned, men det er noget, som der vil være der. Det er ikke noget, som man kan fjerne, ligesom der vil være dårlige YouTubere, så vil der være dårlige. man kan ikke fjerne dårlige YouTubere, altså. Der findes jo ikke. Nej, det kan man ikke. Jeg finder sgu lige en, så kan du selv. Og det kommer også ned i beskrivelsen. Altså dårlige YouTubere der. Jeg vil ikke give reklame for ham, er du sindssyg, mand. Folk skal sgu da ikke have en anfald eller noget andet, mand. Jeg har også set mange andre dårlige videoer, men det var også sådan nogle, der kun var... En video, og så lavede de ikke flere. Okay. Men ham her, han fortsætter bare. Okay. Tror nok, han er kommet op på 50 videoer, hvor han har 7 dislike og 1 like. Jeg tror nok, det er ham selv. Nice. Nej, men altså, så kan man sige, at man selv tror, man er en god YouTuber. Nej, men altså, man kan jo eventuelt linke den til, og så sige, jamen, det er et eksempel på, hvordan man ikke laver videoer. Jamen, jeg tror nok, jeg laver en anmeldelse af ham, fordi jeg tror nok, han er på min anmeldelse af YouTuber. Men samtidig vil jeg også mene, jamen, er det så positivt eller negativt, at jeg tager en, som jeg ved, der er så lorte dårlig, men jeg tager ham frem alligevel? Jamen, synes jeg. Altså, uden at livet er for grov, så er det jo. Så er det jo ikke, fordi man vil... Jeg ved ikke, om I har set X-Factor. Jo. Ja. Godt nok. Der kommer en ind. I X-Factor her, hvor han kommer ind, og han synger simpelthen af lort til. Men fordi han gøjler lidt og hopper lidt rundt og er lidt sjov i det, så siger Thomas Blachman, jamen du kommer med. Fint, du kommer med. Og så sidder jeg derhjemme, hvorfor skal han med? Så kommer der nogle andre ind, som der også er dårlige, men de kan godt synge. De stod bare fuldstændig stille, 2 tvillinge piger. Hvor de synger sådan en nogenlunde godt. De synger i hvert fald 1000 gange bedre end ham. Men så siger de alle sammen nej. Også Thomas Blachman. Hvorfor sige ja til en, som der er så lortet dårlig? Det er underholdning. Og, ja, underholdning, men det er det, der handler om. Det er hans stemme, man skal høre på. Nej. Næste år, så skal jeg bare gå ind med bikini og sådan en struthat på, og så sige, hey, min lave Kasper. Jeg vil gerne se det. Du er god underholdning. Du kan ikke synge, men du kommer sgu med. Jeg vil gerne se din video, faktisk. Ej, min lave Kasper. Nej, men altså,
Jamen altså, det er et faktum. Altså, du kan også komme med, skal du spille trommer bagved. Åh ja, det skal ikke være med pinde, det skal være to gummihøner. Ja, ja. Godt nok. Ej, det jeg mener, det er, jamen, hvis jeg siger, at det, der skal være god lyd, og videokvaliteten, den skal være god, jamen så er det jo ikke, at jeg tager en ind, som der overhovedet ikke har noget af det. Så skal jeg lave en anden video, hvor jeg siger, YouTuber, som der ikke er gode nok til almindelig at være YouTuber. Den her til er meget, meget lang, jeg ved det godt, men jeg kunne ikke finde på andet. Men jeg tænker så, vil det være mobning at gøre sådan noget, tænker jeg? Jamen det ville da. Det ville da være så voldsom mobning, så er jeg lige pludselig en stor fed røvhul. Det kan godt være, at jeg har ret i de ting, som jeg vil sige i videoen, men det hjælper jo ikke noget, jeg sviner personen til alligevel. Så er jeg ikke bedre end alle de andre. Ja. Jamen det er faktisk et rigtig godt, hvad kalder man det, budskab at give det. Nemlig. Der. Faktisk. Ja. Det, når man laver de der videoer, hvor man parodier, ja, I ved, hvad jeg mener. Så skal det være en sjov video, og sådan, men man skal ikke gøre krig, gøre ond krig af personen med, hvordan man snakker, eller sådan noget. Det er bare min holdning til det. Man skal ikke begynde at gøre krig af personen, hvor man sviner ham til at lave joke om, hvordan man taler, eller sådan noget. Det var der en, sådan der gjorde mod mig, og det blev jeg meget, meget ked af derover. Men hvis man laver en sjov video, hvor man laver en eller anden, noget, som der får mig til i krigen, jamen, så synes jeg, det er fint nok. Det er, hvordan man skal vinde den, fordi jeg kan godt tage de der dårlige YouTubere, og så lave en video, det er bare lige med at lave den rigtigt, uden at svine ham til. Ja, helt klart. Som Anders Matthesen selv siger, komik, man kan lave joke om alt. Man kan lave, om der er en mand, som har hængt sig eller andet, og det er dybt frygteligt sådan noget. Jamen næste dag, så kan du stadig lave en joke om det, og så få folk til at grine. Du skal bare sige det rigtigt. Altså, det er rigtigt. Og det er faktisk måske ikke med en mand hænger sig, men hvad er det? Men faktisk, vi er snakket over en time nu. Jeg ved ikke, hvis I har noget mere at sige, så ved jeg ikke. Altså, jeg har ikke noget mere at sige. Det er faktisk en ret godt afslutning, det der. Altså uden at være alt for grov. Men altså, hvis I ikke har noget mere at snakke om til det her debat her, jeg er i gang med at lave nu. Okay. Jeg hygger mig bare. Okay, fint nok. Jamen, så tror jeg faktisk, at vi er færdige altså, med den her. Og til jer derude, som ser den her og hører den her podcast, jamen, hvad er jeres holdninger til alt det her, vi har snakket omkring? Og det er nok en lang video, men uanset hvad, så tak fordi I har set med op til nu. Eller hørt med op til nu. Så kom med en like, kommentar og subscribe til begge de her herrer her. Og begge link kommer ned i beskrivelsen. Og plus alt dem, jeg har snakket omkring, det går også linket ned i beskrivelsen. Og hvis jeg har nogle kommentarer eller et eller andet, I vil snakke omkring, så skriv det endelig i kommentarsektionen. Ellers så har jeg ikke mere at sige, og så vil jeg sige tak fordi I har set med, og tak fordi I to vil være med og lave den her lille bitte debat. Jeg tror, vi kunne tage en time til. Ja, det tror jeg faktisk også, vi kunne, men ja, faktisk. Det er meget hyggeligt faktisk bare at snakke her. Men altså, jeg tror faktisk, det var interessant at lave flere af de her videoer i hvert fald. Og jeg synes, det er interessant at lave de her videoer faktisk. Det er sjovt. Det synes jeg også. Så, jeg har ikke mere at sige, så vil jeg sige tak fordi, at jeg har set med alle sammen derude og hørt med. Så kan I sige farvel? Yeah. Hey. Vi ses til næste video. Hvis I vil se mere, så husk at abonnere, og håber, at I vil dele denne video. Peace!